Er man med det? Ja. 1, 2, 3. Fæn fylder 80, hurra! Fæn fylder 80, hurra! Fæn fylder 80, hurra! Det er jo også tid siden, at Finn kom og sagde, jeg kunne sgu egentlig godt tænke mig at lave en udstilling, når jeg nu runder de 80'erne lige for at gøre status. Jo, sagde vi. Og så flyttede vi lidt rundt på udstillingerne, fordi selvfølgelig skulle vi have en udstilling med og for Finn og af Finn, som det jo faktisk er. Og det er Finn det hele. Damer og damer om hendes, hvad skal vi sige, vores samarbejde. Der kunne jeg, hvis jeg helst havde sangstemme tilbage, så kunne jeg citere en kendt blogger amerikaner, der siger, I did it my way. Det ser jo langt, jeg kom med den her lidt. Tak. Nej, jeg har så selvfølgelig også sige tak til alle de, der kom til stede her i dag. Og sidst og ikke mindst, så vil jeg sige tak til min kære familie, som er mødt tandstærkere, børn, børnebørn og mit hustru det hele. Alle de mennesker, som jeg har med til at vise tålmodighed med mig. Det her, det er grønt. Jeg holder den bare for den. Det skal jeg have til Lisa, det er også. Jeg får min far med ind, det kan jeg behøve.